Give. Det er Give. Vi ses. Det kan du eddermame tro. Open Air Give 2014. Lige. Jeg skal passe på, det hedder Open Air Give. Er der noget? Var det en kontrakt? Er der noget? Her er betræftet. Det ser jeg frem til. 2014, siger du. 2014. Det giver jeg videre. Okay. All right. Hi. Nice to meet you. Du er svensk? Ja. Okay, det skal vi. Skal jeg snakke svenska? Prata svensk. Okay. Hvor kommer du fra i Sverige? Norr. Norrsverige? Lapland? Nej, inte okay. Lapland, men Hälsingland. Hälsingland, okay. Wow. Hvordan kommer du til Horsens derfra? Tog. Tog? Okay. 17 timmar. 17 timer i tog? Wow. Han bor her. Han bor her. 17 timer i tog. Det tager mig 40 minutter i bil. Tak. Så vi spiller ikke i Sverige i år, vi spillede i Göteborg sidste år. Ja. Ja. I was there. Ja. Den er til dig. Thank you, man. Super. Alright, 1, 2, 3. Cool. Thank you. Tak. Det var hyggeligt. Ja, vi det ses. Samme. Ja. Tak. 2045. Okay. Hej, hej. Goddag. Hej. Er det dansk afdeling? Ja, det er okay. Så. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Sundby. Sundby? Ja, eller som vi kalder Nørnutten. Nørnutten, det er deroppe ved Aalborg? Ja, ja, okay. Så. Ja, og jeg kan. Lige præcis. Og jeg kan. Det må man sige. Hvad sker der derom? Der sker faktisk ikke meget. Det er jo min bedste veninde, vi begge to har vundet, så det er jo okay. Ret fedt. Ja. Ja. Folk vinder virkelig. Ja, det må man sige. Ja, I var overrasket. Ja, meget, meget. Cool. 1, 2, 3. Cool. Ja, det må man sige meget. Det var hyggeligt. Ja, Nørre. Sundby. Nørre, hvad kaldte du det? Nørnutten. Nørnutten. Ja. Så har du også lært det. Okay. Fornemt. Tak. Ja, hej. Goddag, du kommer også fra Nørnutten. Nørnutten. Okay, den. Ej, jeg skal bare lige... Hvad sker der der? Det er morgenkåbe. Yes. Okay. Den er til dig. Værsgo. Tak. Jeg har lige en mantel. Og jeg ved ikke, kan jeg få dig til at skrive til Thomas? Til Thomas? Ja. Okay. Til en af mine kammerater, som desværre ikke vandt. Thomas. Men han er derude et eller andet sted? Ja, det er han. Super. Sådan. Frokost i det grønne. Ja. Det er bizarre. Alright, ready? 1, 2, 3. Hyggeligt. Yeah. Tak fordi I kom ned fra det nordlige dom. Og vi glæder os. Hils. Det skal vi gøre. Okay. Hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Aarhus. Aarhus? Aarhus. Okay. Ja, ja. Så nu er vi ved at være godt rundt omkring. Godt. Wow, okay. Jeg skal giftes om et par måneder. Du skal giftes? Det skal jeg med en Metallica-fan, så jeg håber jo på lige at få lidt... Men Metallica-fanen der? Ja, ja. Også det. Altså så alt andet, det kan jo ikke bruges. Så skal I ikke slås om, hvad der skal spilles? Nej, lige nøjagtigt. Det er nothing else matters til første dans, så det, det giver sig selv. Så lige en lille velsignelse. Hvornår? Det er dårligt. 4. august. 4. august? Ja. Dagen efter James Hetfields fødselsdag? Faktisk. Ja. Ja. Okay. Så må vi jo ellers skrive. Hvad skriver man? Tillykke? Det gør man. Ja, okay. Ja. Fedt. Sådan. Ja, og jeg har selvfølgelig også et Metallica item. Bare sådan så... Okay. De andre har kun det. Der har det kun lade sig gøre i hvert fald. Så ja. Fedt. Sådan. Tusind tak for det. Fornemt, selvfølgelig. Okay. Are you 1, 2, 3? Great. Men hils din kommende mand. Det skal jeg gøre. Det bliver han glad for at høre. 4. august. Yes. Okay. Tak hej. For det. Hej, hej. Hvad så? Skagen. Skagen? Jesus. Kan du huske den fyr deroppe, der hedder Christian? Så hjælp nogle gange med den billetter engang. Det er fra banken. Ja, fra banken. Ja, han arbejder bare. Ja, det gør han stadig. Nej, det er min kammerat. Min kammerat. Jeg har den her med fra ham. Okay. Du kan hjælpe ham med nogle billetter sidste gang i forum også. Jamen, der var udsolgt, så han så han har en lille en til dig der. Okay, tak for det. Den er fra ham. Okay, men helt sammen. Er han derude? Det skal jeg gøre. Han er derude. Super. Sammen med min kæreste og kammerat. Fra Skagen? Ja. Folk er virkelig fra Skagen. Ja, det kan man godt være. Ja. Der er ikke så mange, der er det, men der er lidt. Der er lidt af os. Så er det ude i, ude i det kolde Kattegat. Ja, det er sommer deroppe endnu. I de her shorts, hva? Ja, de kommer ind til Californien om måneden. Okay, du skal til Californien? Ja, vi skal over og surfe og køre rundt. Hvorhen? Fra Miami til San Francisco. Okay. På
par måneders tid eller sådan noget. Ja, i hvert fald. Wow. Ready? 1, 2, 3. Okay. Men have en god tur. Jo, tak. Og hils bankmanden der for mig. Mange gange. Okay, det er godt. Vi ses i Skagen. Hej. The warden's here. They've been ready for a half hour. Dude, it's not our stage time yet. Yeah, we have 3 minutes. Well, it doesn't matter when they're ready. Yeah. Do anything other than hit the lights? We're going to short straw. They're super late. We should play short straw. Okay. Which part of it? What part do you need? Well, I can play it. When I was out at the Snake Pit last show, the sound was wonky and I got all lost. So what part? You know what? I don't really... Just jam the riff for a second? Sure. Just feel it? Sure. So the beginning. Hey! The live intro. Could be very different without music, man. Yeah. Let's go out and celebrate music, the gift we've been given.
and show it to these people and make them happy, man. Hell and yeah. That makes us happy. Hell yeah. Go kick some Danish ass. Yeah. Our second prison gig. Think about it. Our second prison gig. Not as many as Johnny Cash, but we're getting there. I hear it. Growing from within.